%90 af fysisk lidelse skyldes psykisk ubalance. For tusinder af år siden var et hospital et sted med planter og dufte af blomster. Først og fremmest bad man en syg person sætte sig og meditere en dags tid for at finde det, personen frygtede. Frygt er den største årsag til al sygdom. Frygt for at miste, eller måske frygt for andre. I 10.000 af år har meditation og intention været meget stærke metoder til blandt andet at helbrede sig selv med. Der findes mennesker, som dokumenteret kan hele sig selv på minutter foran læger og måleudstyr. De fortæller, at den healende styrke kommer fra Gud, Allah, også kendt som The Force eller livsenergien. Healing er meget virkelig, og med troen på det guddommelige kan healing blive et af de kraftigste redskaber til helbredelse for både healer og klient. Hvis man fokuserer på at undgå sygdom, bakterier og lidelse, vil man med sikkerhed tiltrække alt det. Hvis man fokuserer på at være rask og hvordan man kan gøre sig selv bedre, vil man med sikkerhed tiltrække det. For tusinder af år siden fandtes der præstehealere. En præstehealer var typisk en person, hvis sind let gled væk fra denne verden og ind i fantasiens verden. Sådan en præstehealer havde stor guddommelig kontakt, hvilket i dag ses ved højt kreative og fantasifulde personer. Healing bliver stærk, når personen, som udfører healing, har et stærkt visuelt sind, som kan forestille sig, hvad healingen skal gøre ved den, som skal heales. Hippokrates kendes som lægekunstens fader, og han beskrev, at han lod til at kunne lindre, flytte eller helbrede smerte hos en patient blot med sine hænder. Hippokrates beskrev, at fremtidens læger altid skulle behandle både kroppen og sindet hos patienten. En enkelt nervecelle sender og modtager mellem 5 til 50 beskeder i sekundet. Når en nervecelle sender beskeder, afgives der elektromagnetiske radiosignaler. Nerveceller modtager og sender elektromagnetiske signaler fra og til andre nerveceller. Hjernen indeholder omkring 100 milliarder nerveceller. Menneskets hjerne danner et stærkt elektromagnetisk felt af tankeinformation omkring hele kroppen. En healers visualisering af sine hænder som et værktøj, der skal helbrede, sender sådanne elektromagnetiske signaler ud fra hændernes nerveceller. De elektromagnetiske signaler fra healerens hænder modtages af klientens nerveceller, som nu forsøger at udføre healerens visualisering. Rygmarvsvæsken dannes i et område i pinealchakra midt i hovedet. Rygmarvsvæsken strømmer som en flod af rent vand ned i rygsøjlen til bunden af rodchakra. Rygmarvsvæsken beskytter hjernen, bringer næringsstoffer og fjerner affaldsstoffer. Rygmarvsvæsken er esoterisk kaldt navne som for eksempel Jordanfloden. Rygsøjlen har 33 rygvirvler. 31 af rygvirvlerne har udspring af nerver. I hver side af en rygvirvel udspringer der nervebundter fra det sensoriske nervesystem, hvorfra hjernen modtager information fra kroppens sanser. Hver side har også nervebundter fra det motoriske nervesystem, hvorfra blandt andet kroppens muskler og organer modtager information fra hjernen. Højre hjernehalvdels sensoriske nervesystem krydser floden og følger med flodens strøm ned i venstre side af rygsøjlen, hvor det forgrener sig ud mellem rygvirvler til hele kroppen. Venstre hjernehalvdels sensoriske nervesystem krydser også floden og følger med flodens strøm i højre side af rygsøjlen, hvor det forgrener sig ud mellem rygvirvler til højre side af kroppen.
Højre hjernehalvdels motoriske nervesystem krydser floden og følger med strømmen ned i venstre side af rygsøjlen, hvor det forgrener sig ud i venstre side af kroppen. Venstre hjernehalvdels motoriske nervesystem krydser floden og følger med flodens strøm i højre side af rygsøjlen, hvor det forgrener sig ud til højre side af kroppen. Nervebaner skaber elektromagnetisk stråling, som skaber chakraer, som betyder roterende hjul af energi. Nederst i rygsøjlen er rodchakra, efterfulgt af sakralchakra, solarplexuschakra, hjertechakra, halschakra, pinealchakra og kronechakra øverst i hovedet. Kronechakra har flest nervebaner, derfor har kronechakra højest elektromagnetisk frekvens. Rodchakra ved kønsorganer har færre nervebaner og er længst væk fra hjernen, derfor har rodchakra lavest elektromagnetisk frekvens. 500.000 motoriske nerveceller signalerer nedad i rygsøjlen, mens hele 10 millioner sensoriske nerveceller signalerer opad i rygsøjlen. Der er derfor stærkest elektromagnetisk aktivitet opad i rygsøjlen. Med tommelfingerreglen i elektromagnetisme peger højre hånds tommelfinger opad langs strømmens retning, og de 4 fingre viser magnetfeltets retning. Kroppens chakra roterer altså mod urets retning, set oppe fra hovedet og nedad mod fødderne. Elektromagnetisk stråling tiltrækkes af vand, så stråling fra nervebaner finder også veje i kroppens væv og væsker. Disse veje kaldes nadis. De 7 chakraer har hver sine fysiske og psykiske områder. Rodchakras fysiske områder er bækken, kønsorganer, potens og væskefunktioner. Rodchakras psykiske områder er overlevelse, tryghed, materialisme, økonomi, hjem og tilhørsforhold. Sakralchakras fysiske områder er rygsøjle, knogler, tænder og negle, blod, nyrer, blære og opbygning af nye celler. Sakralchakras psykiske områder er seksualitet, køn, glæde og fornøjelser. Solarplexuschakras fysiske områder er leveren, fordøjelsessystemet, maven og milten, muskler og galdeblære og det autonome nervesystem. Solarplexuschakras psykiske områder er personlig styrke, kontrol og værdighedsfølelse. Hjertechakras fysiske områder er hjerte- og blodcirkulation, immunsystem, nedre lunger, brystkassen og huden. Hjertechakras psykiske områder er kærlighed og forhold til og fra alt omkring sig. Halschakras fysiske områder er kæbe og nakke, hals og stemme, luftveje, øvre lunger og arme. Halschakras psykiske områder er udtryk igennem tale. Pinealchakra, også kaldet det tredje øje, styrer det endokrine system, næse, ører og øjne, sinus og dele af nervesystemet. Pinealchakras psykiske områder er intuition og iagttagelser igennem alle fysiske sanser. Kronechakras fysiske områder er cerebrum og det centrale nervesystem. Kronechakras psykiske områder er åndelig kontakt, fantasi, kreativitet og empati. Hvis man gerne vil udleve noget i det psykiske område af et chakra, men tilbageholdes af noget, vil der opstå sygdom i den fysiske krop i chakraområdet. Hvis man ignorerer sin åndelige kontakt
risikerer man at kvæle dele i den fysiske hjerne, som opfatter det åndelige, og i samme område findes empati, som måske forsvinder med kontakten til det åndelige. Kroppen holdes sund, rask og funktionel ved normal flow af væsker og særligt blod, som pumpes rundt i blodkar. Ned ad rygsøjlen fordeles blodkar ud til og med nervebaner i hvert chakra. Et blodkar kan sammentrække eller udvide sig. Når et blodkar er sammentrukket, er det vanskeligt for blod at komme igennem. Sker der sammentrækning af blodkar i et chakra, så stiger ens blodtryk. Når et blodkar er udvidet, er det let for blodet at strømme igennem. Hvis blodkar er udvidet for meget i et chakra, er der mindre blod til de andre chakraer. Om blodkar skal være sammentrukket, udvidet eller normal størrelse, bestemmes blandt andet af ens tanker. Hvis man for eksempel tror, at ens finger vil blive skadet af en kniv, sendes der signaler til fingerens blodkar om at sammentrække sig for at mindske tabet af blod. Blodkar i et chakras område vil også sammentrække sig, hvis chakrats psykiske del undertrykkes eller ignoreres. Kroppens elementer arbejder konstant og får leveret blandt andet ilt fra blodet. Elementerne afgiver så kulilte, som blodet transporterer til udånding. Blodet er normalt 37 grader varmt. Kroppen er ofte i køligere omgivelser, som for eksempel 21 grader. Blodet er en af faktorerne, som holder kroppens temperatur omkring 37 grader varm. Et hus med fjernvarme har typisk en 70 graders forsyning til huset fra varmeværket, men husets temperatur indeni er typisk 21 grader om vinteren. En termostat mindsker flowet af det 70 grader varme vand, så der kun opnås 21 grader i huset. I princippet er der en termostat for hver chakra, som styrer hvor meget blod der skal strømme igennem chakraet. Termostaten styres af ens tanker i henhold til det psykiske område for hvert chakra. Jo mindre blodgennemstrømning, desto mindre ilt og glukose til nervecellerne, og nervecelleaktivitet falder. Energien falder i chakraet, og området i kroppen bliver køligere og mere syrligt. Luft i bevægelse har ofte kølende effekt, som nedsætter aktiviteten i nerveceller, og hjernen modtager mindre information om smerten. Når en person såres i følelserne, rammes hjertechakra. Blodkar i hele området for hjertechakra sammentrækkes, så blodet har svært ved at pumpes rundt der, og det gør ondt, som migræne i hjertet, fordi hjertet pumper med samme styrke, hvilket også er hårdt for hjertet, som er en muskel, der på sigt vokser, hvis de sårede følelser fortsætter sådan. På grund af mindre blodtilførsel til hjertechakra nedkøles kroppen af omgivende temperatur i hele hjerteområdet. Nu ophobes der kulilte, som bliver til syre, der begynder at nedbryde kroppens elementer, hvilket danner affaldsstoffer, som bliver til inflammation og sygdom opstår. Hvis man mister interessen for et psykisk område i et chakra, så mindskes nervecelleaktiviteten i det chakra, blodkar sammentrækkes og energien falder i chakraet med sygdom til følge, som starter i det chakra. Når et menneske bliver forelsket, udvides blodkar i hele hjerteområdet, og det lyder jo godt, men nu er der mindre flow til de 6 andre chakraer. Sikkert derfor man siger, at en forelsket gør skøre ting, fordi der er mindre energi i de chakraer, som får en til at være fornuftig. Alle healere bruger, hvad der kaldes universel livsenergi. Der findes 2 kræfter, der skaber alt, hvad vi har. En plus og en minus. En maskulin og en feminin. Når de 2 kræfter møder hinanden, opstår der elektromagnetisme, som giver lys i en pære, driver alt liv, og endda elektronik, som den computer, du ser denne film på. Den universelle livsenergi er et resultat af 1 magnetisk kraft og 1 elektrisk kraft,
hvorimellem livsgnisten, livsenergien, opstår. Mennesker påvirker hinandens elektromagnetiske energier på daglig basis, både konstruktivt og destruktivt, og for det meste ubevidst. Dyr er ekstremt følsomme over for menneskers energier. Hvis et kæledyr er syg, findes årsagen oftest hos det eller de mennesker, dyret bor med. En healer har altid til hensigt at berolige klienten og manipulere universets elektromagnetiske livsenergi til klientens krop, hvilket har næsten omgående konstruktiv effekt. Ved elementær healing kan en klients tilstand diagnoseres ved en særlig enkel metode. Et glas varm kaffe på bordet afsætter hurtigt varme, og et glas isvand afsætter hurtigt kulde. En person kan tydeligt mærke, hvor det kolde glas vand har stået, og hvor det varme glas kaffe har stået. Hænder kan sanse forskel i temperaturen på blot 0,02 grader Celsius. Ved elementær healing og gateway healing vil en healer mærke efter temperaturforskelle på personens ryg fra nakke til lænd. Typisk er det venstre modtagende hånd, som bevæges i denne hastighed fra nakke til lænd flere gange. Teknikken kaldes scanning. Metoden afslører, i hvilke områder personen har udfordringer. Det for varme område har udvidet blodkar, hvilket indikerer for stor fokus i det område. Healeren vifter med hånden, som bevæger luften, der har kølende effekt, og blodkar sammentrækkes en smule. Det for kolde område har sammentrækket blodkar, hvilket indikerer et problem i det område. Healeren placerer sin hånd eller hænder der, hvilket varmer området, og blodkar udvides. Livsenergien skabes af en elektrisk og magnetisk strøm, som blandt andet løber langs jordens overflade, og den fokuseres inde i et tempel. Templer til healing vender altid med ind- og udgang mod øst. Ved solopgang strømmer solens elektromagnetiske energi langs jordens overflade fra øst mod vest lige ind i templet, hvor livsenergien og healing forstærkes betydeligt. Healing i templet her kaldes elementær healing, hvor der scannes, afgives varme eller skabes kulde på relevante chakraområder. Healerens visualisering og hensigt sendes til klienten via elektromagnetisk kommunikation fra healerens nerveceller til klientens nerveceller. Berøringen i sig selv skaber fokus og ro i chakraet og i klientens tanker, og blodkar normaliseres i chakraet. Når der er ens temperatur fra nakke til lænd, er healingen færdig. Nu kommer der blodcirkulation i området, og transport af affaldsstoffer og ophobet kulilte begynder. Affaldsstoffer kommer i frit omløb, mens de udrenses, som kan medføre ubehag, kvalme og opkast efter healingen, hvilket er tegn på, at healingen er effektiv. Healere anbefaler at drikke et helt glas vand efter healing, og at drikke mere end normalt vand de efterfølgende dage, fordi kroppen bruger vand til at skylle affaldsstoffer ud med. Healeren taler med klienten om de chakraområder, der var i ubalance, så klienten kan arbejde med sig selv i de områder. Dagene efter healingen kan klienten opleve, at specifikke psykiske ting bliver synlige, som er årsagen til, at klienten var syg eller dårlig til at starte med, og derfor havde brug for en healer. Den venstre hånd er den mest sensitive hånd, som derfor kaldes den modtagende hånd. Nogle healere bruger venstre hånd til at føle energien i en klient, og højre hånd til at heale med. Gammel indisk kultur slår fast, at venstre hånd er den feminine modtagende hånd, ligesom hele venstre side af kroppen er feminin, altså særlig sensitiv, hvor den højre side af kroppen er maskulin og bruges til hårdere opgaver og er derfor mindre sensitiv. Gammel indisk kultur beskriver, at man bør vende sig til at modtage ting med venstre hånd og give ting med højre hånd, for at bevare den naturlige feminine og maskuline balance i krop og sind.
Videnskabelige forsøg lavet af blandt andet Oxford University viser, at hjernen hurtigere modtager sensorisk information fra venstre hånd, samt at højre hånd er hurtigst til motorisk information. Højre hånd er styret af venstre maskuline hjernehalvdel, som planlægger og udfører opgaver. Maskulin betyder udadvendt aktion, at give noget. Venstre hånd er styret af højre feminine hjernehalvdel, som er kreativ, fantasifuld og særligt følsom. Feminin betyder indadvendt, at modtage noget. Højre hånd foretrækkes af de fleste til hårde opgaver, mens venstre hånd foretrækkes til at styre med. Kroppen har totalt 500.000 nerveceller i det maskuline motoriske nervesystem, mens der er hele 10 millioner nerveceller i det feminine sensoriske nervesystem. Hjertet pumper friskiltet blod ud i den store aorta-blodåre, som starter mest til venstre i kroppen ved hjertet og tæt på venstre arm. Blodet består af 90% vand, og vand i bevægelse skaber et magnetisk felt, som tiltrækker elektrisk energi. Hjertet pumper blodet ud i den store aorta-blodåre i venstre side af kroppen, hvilket i sig selv skaber stor magnetisk kraft. Venstre side af kroppen er derfor mest feminin og dermed mere sensitiv, ganske som fortalt i gammel indisk kultur. Urgamle vismænd fortæller, at hjertet driver strømmen af livet, som tiltrækker den elektriske energi fra sjælen. Både højre og venstre hånd har motoriske og sensoriske nervebaner. Derfor kan både højre og eller venstre hånd bruges til at føle med og hele med. Reiki betyder universel livsenergi. Reiki bruger særlige japanske tegn baseret på Indiens kultursprog, sanskrit. Tegnene kan tegnes i luften eller i healerens hænder og forbedre livsenergiens flow. Nogle Reiki-healere bruger kun tegnene til træning, og senere bruges kun ren intention om, at kilden af livsenergien helbreder klienten. Ved Reiki-healing bruger healeren sin intention og nogle gange berøring ved hovedet, hænder, fødder eller dele af kroppen. Fjernhealing, det er noget, jeg har prøvet på min egen krop for en 6-7 år siden. Et tidspunkt, hvor jeg ikke troede så meget på fjernhealing, men mere på fysisk tilstedeværelse healing, som jeg selv havde lært på det tidspunkt. Min ven er dog til en afsluttende prøve i Reikis fjernhealing, og jeg bliver ringet op, mens jeg er ude og gå en tur i skoven en kold dag. Han spørger, om jeg vil være prøvekanin til hans fjernhealing, og det vil jeg gerne. Han spørger, om der er nogle områder på kroppen, som der trænger til healing, og egentlig nej. Men lige den dag havde jeg lidt øm hofte efter noget træning, jeg har lavet. Og han siger, det vil han gerne heal. Så jeg fortsætter så med at gå i skoven, og efter lidt meget kort tid, der bliver mine hænder sindssygt varme. De er sådan overnaturligt varme, fordi det er en kold dag, og jeg har dem jo i lommerne, fordi mine hænder, de fryser altid, når det er koldt. Der skal meget til for, at jeg får varmen. Kort tid efter, så ringer min ven op, spørger, hvad så, kunne du mærke noget ved den fjernhealing? Har din hofte det bedre? Så siger jeg, jo, men det har den vel egentlig? Jo, det har den. Men der skete noget mærkeligt. Mine hænder, de blev sindssygt varme lige pludselig. Og min ven, han bliver sådan helt vild. Sådan, det virker, så virker det. Der er sådan en bamsehåb, der skal forestille at være dig. Og jeg ved jo, at du gik i skoven, og du altid fryser dine hænder. Så jeg har lige varmet dine hænder også. Og jeg blev sådan helt, what? Og det gjorde han også. Og så blev vi glade, fordi det virkede. Det virker. Vi kan ikke forklare hvordan, men det virker. Og jeg er stadigvæk funderet over, hvordan fungerer det. Og det skulle tage 7 år, fordi det er først her inden for de seneste 3 år, at jeg fandt ud af, hvordan fjernhealing fungerer. Der findes 2 kræfter, der skaber alt, hvad vi har. En plus og en minus. En maskulin og en feminin. Og de 2 kræfter er ligesom et internet fra planet til planet, univers til univers, menneske til menneske. Det er et internet, der forbinder
alle levende væsener. Og når en healer laver fjernhealing, så skal healeren bare ringe klienten op på det her intergalaktiske internet, og så vil forestillingen, som healeren har, blive sendt over til klienten igennem det her intergalaktiske, telluriske, elektromagnetiske netværk, og det sker øjeblikkeligt. Jeg har oplevet, at en person i Australien var blevet fjernhealet af en person i Danmark, og det var næsten øjeblikkeligt, at det fungerede. Personen i Australien tænkte også, hvordan kan det lade sig gøre? Men det er fordi de telluriske strømme, som egentlig løber over jordens overflade, og i luften, og i vandet, og i rummet, og på planeter, er forbundet. Så vi er alle sammen forbundet med hinanden hele tiden. Healere kan også anvende krystaller, som placeres på kroppens chakraer. Krystaller kan opdeles i feminine magnetiske og maskuline elektriske. Kvartskrystal er lavet ved hydrotermisk aktivitet og er derfor magnetisk for den elektriske del af elektromagnetisme. Den elektriske del omkredser konstant det feminine krystal. Granit er lavet ved vulkanisk aktivitet, som giver granit en kemisk sammensætning som en elektrisk kondensator. Granit tiltrækker og oplader den elektriske del af elektromagnetisme og afgiver den elektriske del efter nogle minutter, alt efter størrelse af krystallet. Hydro betyder vand, som er feminin. Krystaller lavet ved hydrotermisk aktivitet er feminine, som for eksempel kvartskrystal. Vulkansk betyder ild, som er maskulin. Krystaller lavet ved vulkanisk aktivitet er maskuline, som for eksempel granit. Når granit lægges på et chakra, vil det oplade elektrisk energi fra jorden og fra chakraet og pulse den elektriske energi tilbage efter nogle minutter og oplade igen. Når et maskulin krystal pulser elektrisk energi ud, vil chakraets nerveceller modtage impulsen, og der skabes mental fokus på de psykiske ting i det chakra, hvilket beskrives at få en til at se det store billede og se muligheder for selvudvikling. Chakraets blodcirkulation normaliseres, hvilket kan gøre området sundt og rask. Hvis et chakra er for aktivt, kan et feminin krystal tiltrække den ekstra udstråling af elektrisk energi fra nervebanerne og få chakraet til at falde til ro. Omvendt, hvis et chakra er lav på energi, kan et feminin krystal hjælpe med at tiltrække jordens elektriske energi, som vil ramme chakraets nervebaner og gøre chakraet mere aktivt. På den måde er et feminin krystal perfekt til at skabe den rette balance i et chakra. Der findes flere særlige krystaller, og der kan sagtens lægges flere krystaller på et chakra. Nerveceller er følsomme over for tryk og lydtryk. Bestemte lydfrekvenser påvirker hver enkelt chakra, så chakraet bliver aktivt og eller balanceret. Nogle healere bruger syngeskåle, som laver lyde, der passer til hver chakra. Dybe trommelyde som dem her stimulerer typisk rodchakra. Undersøgelser viser, at dybe lyde og dybe trommer helbreder kroppen og holder den ung. Rodchakra styrer væskebalancen i kroppen, og et sundt rodchakra psykisk og fysisk giver optimal væskebalance. For lidt eller hæmmet aktivitet i rodchakra kan give inflammation i hele kroppen, som f.eks. gigt og knogleskørhed. En kats spindelyd er mellem 25 til 150 Hz, som rammer rodchakra. Undersøgelser viser, at mennesker med gigt og knogleskørhed viser tegn på helbredelse ved lyden af en kats spindelyd. Endnu en god grund til, at de egyptiske faraoer var så glade for katte.
Hotstone Healing Massage anvender opvarmede lavasten. Varmen tvinger blodkar til udvidelse, så blodet og væsker kan rydde op i kroppen. Lavasten er maskuline og fungerer som en kondensator, der oplader og pulserer jordens elektriske energi, hvilket fremmer healing. En samtale med en psykolog eller psykiater er også healing, som løser eventuelle lidelser i kroppens chakraer fra den psykiske side. Alle mennesker kan heale. Healing er også, når et barn eller en person holdes om og trøstes. Dyr kan heale, og mennesker kan heale dyr. Man kan heale sig selv, for eksempel hvis man føler ubehag et sted i kroppen, har smerter eller måske bare fordøjelsesproblemer. Ondt i maven, også hos små børn, kan nogle gange være på grund af tarmene, som skal have lidt energi. Hold hænderne under maven, og snart begynder der at ske forbedring. Et chakra kan opvarmes eller nedkøles med vand fra bruseren, så længe man føler det er rart. Varme udvider blodkar i området og stimulerer chakraet, hvilket starter oprydning i chakraet. Koldt vand sammentrækker blodkar og dæmper et overaktivt chakra. Et karbad eller et varmt kurbad opvarmer kroppen og øger blodcirkulationen i hele kroppen, hvilket er meget helbredende for alle chakraer. Husk at drikke vand under og efter sådanne healende bade, så kroppen har væske nok til at rense affaldsstoffer ud, også de efterfølgende dage. Så med al den videnskab i den her film, der er der nogle ting, man kan bruge til at selvhelbrede sig selv med løbende hver eneste dag. Så hvis man bliver såret i følelserne, så kan man mærke det omkring hjertechakra. Og hvis man bliver bange for noget, så vil det være lidt længere nede i maven, man kan mærke det. Og hvis man bliver sur, så kan man mærke det i solar plexus, det lyser op. I løbet af dagen, der kan man godt begynde at lægge mærke til, hvordan chakraerne føles simpelthen. Fordi det er meningen, man skal have balance i chakraerne hele tiden. Så det vil sige, at man kan være gal, jo, men komme tilbage og være en balance. Nogen kan skælde en ud, og man kan blive trådt lidt ned, jo, men søg hurtigt at komme i balance. Det er sådan, man holder sin krop ved lige, fordi sindet har en enorm styrke i nervecellerne, som påvirker den fysiske krop. Så når vi begynder at indse det, så er det altså sindet, vores personlighed, vores tanker, vi skal bruge til at balancere vores fysiske krop med. Det kan man altså nå rigtig langt med. En anden ting, det er, i den vestlige verden har vi meget snak om sygdom, undgå sygdom, spis den, gør det, motionere for at undgå den sygdom. Men det lader til, at vi har rigtig meget mest af den slags sygdom, fordi vores samfund har så meget fokus på det. Det står i sladderblade, på internettet, i film, i nyhederne er der sygdom, og folks sind bliver visualiseret med sygdom og undgå sygdom og frygt for sygdom. Jamen så får vi bare mere sygdom. Se, der er nogle mennesker, der går rundt her, som lader til at gå rask igennem hele livet. Og de har det rigtig godt, og de er kreative og fantasifulde. Og nogle gange bliver den type mennesker dømt for at være nogen, som ikke interesserer sig for andres helbred. De spørger ikke ind til, hvordan har en anden det i dag. Det er fordi, de ved godt, hvordan den anden har det i dag. Så derfor bringer de et opløftende emne på banen, så der skulle løfte den syge opad. En anden ting, det er, at nogle mennesker, når de først er blevet syge, de oplever, at de får en masse opmærksomhed på grund af sygdommen, de har fået. Så de er nu blevet sidestillet med en sygdom. Og de har ikke tænkt sig sådan helt at blive raske, fordi så mister de måske den opmærksomhed. I de healeruddannelser, som jeg har været igennem, der lærer vi meget nøje, hvor farligt det er at gå med på snakken om sygdom og gå ned i det dyb. Fordi healeren risikerer at tage det med hjem, og så bliver healeren ramt af den samme sygdom eller en anden sygdom. Det er derfor, at man som healer bør være neutral, når en person kommer ind, der skal have hjælp, og guide personen til en
fremadrettet tankegang, som er opløftende for personen. Det er den rigtige vej. Spirituelle uddannelsessystemer som for eksempel Kabbala, der oprindeligt betyder at modtage, kan også tolkes til Ka, som betyder sjælen, Ba, som betyder sjælens personlighed, Allah, som betyder Gud. Kabba Allah betyder at forbinde sjæl og personlighed med Gud. Kabbala, som blandt andet anvender tarotkort, fortæller også om kroppens funktioner. Det motoriske nervesystem er som et træ fra hjernen, der via sine rødder ned i rygsøjlen til kroppen, giver information til blandt andet muskler og organer, så man kan bevæge sin krop i det fysiske liv. Dette udspring af nerver kaldes esoterisk for Tree of Life, eller bare livets træ. Det sensoriske nervesystem er som rødder fra kroppen, der via rygsøjlen grener sig ud som et træ i hjernen med information om, hvad kroppen har sanset i det fysiske liv, så man lærer fra livet og får mere viden og visdom. Dette udspring af nerver kaldes esoterisk for Tree of Knowledge, eller bare kundskabens træ. Odin fra nordisk mytologi hang sig metaforisk i kundskabens træ i 9 dage for at få mere visdom. I tarotkort er den hængte mand faktisk guden Odin, så trækker eller får man dette tarotkort, bør man søge mere viden og visdom, som er sundt for sind og krop. Man kan metaforisk sige, at underverdenen er rodchakra, fordi nervebaner udspringer sidst der, dybest nede i rygsøjlen, og pinealchakra øverst over rygsøjlen er Guds rige, da ordet pineal kan oversættes til Guds hus. Således har et af tempelriddernes gamle gemmesteder, Gizers Castle, et billede af Jakob og hans stige med 33 trin til himlen, Guds rige. Ligesom at der er 33 rygvivler fra rodchakra til pinealchakra. På stigen med de 33 trin går der engle op og ned, ligesom der er nerveceller op og ned i rygsøjlens 33 trin. En engel er en budbringer, nøjagtigt ligesom en enkelt nervecelle er.